Altså Dominik kan jeg kun beskrive som en helt enestående mentor. Han er kommet her og levet fuldt ud og mere til alle de forventninger, vi havde. Han har overgået alt, hvad vi kunne have håbet på. Og som menneske og som mentor, en god kammerat og engageret sig i Magnus' liv, ikke kun matematikken, men også deres andre fælles interesser. Jeg tror, at det, der mangler lidt ved Magnus, det var lidt den der gå på mod og tænke sådan, ved du hvad, jeg kan faktisk godt gøre det her. Altså udover at han har udfoldet sig rigtig meget fagligt, så kan man også se, at han er begyndt at tro mere på sig selv. Den relation, jeg har til Magnus, er, at vi begge har de samme fælles interesser. Og den kemi, vi har, den er kun, ikke kun styrket vores forhold som mentor og elev, men faktisk som to venner. Jamen, Dominik fortjener at blive årets mentor, fordi han har givet langt mere, end jeg på noget plan havde kunne forvente eller drømme om. Og du har gjort en kæmpe, kæmpe forskel for Magnus. Og du har været i stand til at give ham en endnu bedre platform, end han nogensinde ville have haft, før du kom. Og så har vi jo fået en ven af familien her, som vi holder rigtig meget af.